umiddelbart så er det jo et par væsentligt bedre fartøjer til den opgave, der er på kost, end de fartøjer, som man i første omgang var nødt til at sende derned. Så det er en bedre arbejdsplatform. Der er toilet, som er en helt stor ting i forhold til de andre, som er en lille arbejdsfartøj uden toilet og nogen får facilitet overhovedet. Så det er et væsentligt bedre fartøj nu. Det er en styrkelse af bidraget dernede. På broen der har vi fået installeret en flir, som er et varmesøgende kamera, så man kan se folk i vandet om natten. Vi lokaliserer dem jo, og så sejler vi op, og så ned agter, der er der en lille arbejdsplatform, hvor man kan tage dem op. Ellers så, det vi ser herovre, det er det er gasundtag til de to motorer, og så har vi motorstyringerne. Displayer for motorerne, og så er ellers bare almindelige navigationsudstyr. Og længere over, der har vi det elektroniske søkort. Hernede i kabinen, der har vi sædepladser til fire mand. Der er mulighed for at sidde, når man ikke er vagt. Og så er der to sovepladser i forbindelse med vagt. Så er der to køjer. Så er der et lille bitte stiers. Med håndvasker, en kaffemaskine og en lille mikroovn, så der er lige, hvad der skal være, et lille køleskab. Så småt, men godt. Tur ned over. Takker.